Hej hej, jeg er Benny One, og velkommen til noget mere Happy Swabity GG, man. Nå, lad os se, jeg den her uge her, og jeg har faktisk ikke spillet Happy Wars rigtig længe, så den her måned her, og så den, der blev spillet mest. Pokemon Go demo. Ja, yeah, man, vi skal sgu og spille Pokemon Go. Ej, jeg gider ikke flere rettes her. Hvad gør så? Tag en Pokeball. Pokemon Go, man, ja. Yeah. Fik jeg en rettes her? Ja, yeah, man, jeg fik rettes her. Var det det? Var det fucking det? The Jelly Rope. Så. Whoop. Oh. Lige lidt tættere på, ikke? Og så. Nej! Oh. Klar den. Ja! Easy, man. Easy. Ultimate Sword Throw. Okay, så er vi i gang med. Okay, så er vi i gang med at kaste med svær. Jeg skal lige sørge for, at jeg har ét svær gang, ikke? Så kan jeg hive den ud af hans fjes her og genbruge det. Nej, det er også lige meget. Det er lige meget. Yes. Easy. Easy. Kom så. Easy. Fuck den her bane her. Okay, nu skal vi lave noget spaghetti her. Hvorfor fanden skal man lave spaghetti i en blender? Nå, okay. Vi skal have noget toilet ned i. Og vi skal have noget fedt. For fanden. Nå, den er ikke åbnet derfor. Så lad os bare give den der. Og så skal vi lige have noget skam ned i. Sådan der. Og så lænder vi ned så godt. Og for at fordele det ud til alle, du ved, lige står på hylden her, så åbner jeg den igen. Så er alle bare. Alle for bare der. Fedt. Og her er mit. Wow. Fuck, hvad er det bare sådan nogle syge svær? Åh, så kører jeg videre nedad. Fuck, hvor nice. Ej, de havde hatte på alt muligt. Okay, så kommer det næste. Yes. Nej. Jeg kan godt kaste bedre. Nej, lad nu fucking være, man. Okay, jeg kan godt klare den her gang. Lad nu være. None. Magical dream time. 5 bolde mere. Ja, nu. Jeg gider ikke det her. Det gider jeg ikke. Jeg skal lige have den her splint ud. Den kom ud. Fuck, hvor nice. Det har jeg aldrig prøvet før, tror jeg. Det er rundt. Det er faktisk en mega god måde. Jeg synes bare, at. Altså, jeg kan godt lide Happy Wheels, men jeg synes bare, det er for meget det samme, altså. Det er meget få ting, der er. Oh my god! Hvad skal jeg? Fuck, det er crazy der. Ej, jeg har en splint i knæet. Det er min nye ben, det her. I overlede. Thanks for playing. Og så lige. Fuck, nu med. Yes! Okay, det var faktisk meget sjovt. For helvede, Hermine. Ja, far. Nu skal vi ud og køre en lille tur, og det bliver rigtig sjovt, men der er lidt bump på vejen. Er det far? Ja, der er lidt bump, Hermine. Så du skal sidde meget stille. Okay. Godt læst, Hermine. Hvad? Ja, du har godt læst. Okay. Se, hvordan far han klarer det. Det er det rigtig godt, far. Hermine, hold nu kæft, ikke? Se nu her, hvordan. For helvede, Hermine! Det der, det var din skyld, Hermine. Jeg er ikke en rigtig mand, hvis jeg ikke klarer den her, Hermine. Og nu klarer far den her. Far. Er du klar? Okay, så er jeg lige. Okay. Det kan jeg, den er jo fuldstændig sindssygt, den her. Michael Bay Explosion. Steal the diamond. Oh, fuck. Oh, no! Det kan jeg sgu da ikke klare, det her, mand. Okay, nej. Stop raid 5 levels. Stop dem. No!
Okay. Zombie kill machine. Det er sgu ikke zombier, det der, mand. Hvad fanden snakker du om? Kom her. Whoop. Mm. The blending must begin. Kom med dit knæ. Kom med dit knæ. Jeg tager dit knæ. Jeg tager dit knæ. Fuck, hvor sygt, mand. Så skal man bare spille kurs og bold, men så skal man... Prøve at... Okay, jeg skal have midten. Ja, det var bare lige en test. Ah, pis. What? Det er faktisk ret, det er faktisk ret nice, det her. What? Is this good? Is this good? Nej! Nej! Jeg kan stadig nå at vinde. Jeg skal bare ikke have den i midten. Good. Og så skal jeg bare lige lade den trille lige så stille. Easy. Whoop. Wow. Easy. Easy kill. Oh my leg. Easy. Lad os så lige afslutte med noget baby throw. Hvad fanden laver hun? Okay, jeg skal... Jeg skal simpelthen... få den... Ned i hullet, mand! Jeg håber, den episode, hvis I gjorde. Så husk at like, og hvis I gerne ser mere af det her, så må I også huske at like. Vi ses meget snart. Hej hej.